det her? Det ved jeg sgu ikke. Det ser ikke sådan ud. Det er ikke lige udenfor. Der er en deromme. Hvor? Det skulle ikke være ham, tror jeg. Hey, hallo? Hvad fanden? Hey, rolig. Ja, hvad laver I min have? Er det AG? Ja, hvad så? Det var det interview. Var det i dag? Ja. Det må jeg også drenge. 2 sekunder, ikke? Ja. Jeg skal lige opskifte tøj. Ja. Kom lige om lidt. Facts om mig. Mit navn det er AG. Jeg er 19 år og 7 måneder. Jeg kommer fra Låsby, a.k.a. The Street. Jeg kører en Skoda Fabia. Altså mit image af Låsby, det er noget særligt, kan man sige, ikke? Fordi at mine venner, jeg tror de er lidt bange for mig. Jeg er jo altså en hård type, og jeg tror de er bange for mig. Men der er også en grund til, at de har givet mig navnet Bomben, ikke? Jeg kan eksplodere når som helst og hvor som helst. Og så er man så ikke til at styre, når først det eksploderer. Og hvis folk kommer fra andre byer, så skal de have min approval, før de kan gå rundt i mit hood, og det ved de også godt, hvis de kommer. Det er mig, der bestemmer her i Låsby. Altså, folk de tror ligesom, at det er hårdt i København, og vi er overfor på alle de bander der og sådan noget, ikke? Men de har aldrig været i Låsby. Det er noget helt andet her. Mit hood. Jamen altså, AG han er jo en flink fyr. Nogle gange vil jeg bare træt af at bruge så meget tid i haven. Han bruger rigtig meget tid i haven. Det er helt rigtigt. Vi må aldrig komme hjem til ham. Vi må aldrig komme hjem til ham. Og hvis vi bare spørger sådan, må vi ikke komme hjem og chille med dig i haven og sådan noget, og hjælpe dig lidt, så får vi bare sådan, nej. Ja, han siger altid nej. Ja, han siger altid nej. Og vi er altid hjemme ved os. Ind også. Altid. Vi er aldrig hjemme. Jeg har faktisk altid i hans hus, som rigtigt. Kun lige udefra. Det kan godt være, at AG han måske fremstår som en rigtig gangster, rigtig hård fyr, men han er faktisk en lille pussy, hvis han kommer frem. Ja, hver gang vi skal til fest, så binder han altid sin sko, så kan han blive hurtigere væk. Ja, det er rigtig nok. Ja. Så det... Ja. Det er et eller andet med, han tror, der er mange, der sætter sig sur på ham, og mange, der efter ham, tror, der smadrer mig bag og sådan noget. Han har alle mulige syge fantasier. Ja. Sådan noget. Altså, der har aldrig været, det er bare sådan hård attitude og sådan noget. Men ellers er han sgu flink. Han er sgu flink, ja, det er slet ikke det. Altså, vi har været venner lige siden vi var små. Ja. Flink, ja. Min barndom, jeg voksede op her i Låsby, og jeg startede meget tidligt med at være en rigtig hård fyr. Jeg kan huske i 1. eller 2. klasse, der var en, han skulle bare penge, og så drillede han mig også over i skolen samme dag. Så tog han en mælkekasse og kastede lige i baghovedet på ham, så han begyndte at bløde. Så røg han ned i jorden og brækkede næsen. Og så fortæller jeg folk, at han også fik kraniebrud, men det fik jeg nok aldrig noget at vide om. Og altså, jeg savner sgu de gamle tider. Jeg var legebarn, dengang jeg var lille, og det er jeg stadig. Jeg kan stadig godt lide at lege, og jeg elsker det, og jeg kommer tit på skolen sammen med de andre børn, der stadig går her. Men måden jeg kom ind i streetmiljøet, det var igennem parkour, og det var i, 7. klasse eller sådan noget, så en af mine venner, han kom til mig og fortalte om, at han var gået til parkour, og så begyndte jeg sammen med ham, og så var der mødt Otto og Shorts, mine 2 bedste venner. Og siden da, så er det bare gået op og bakke for mig. Sluk, fanden!